Jeg er troldmanden, og jeg glæder mig til, at spøgelsesslottet bliver bygget. Jeg er nogle hekser, jeg glæder mig til at brænde slottet ned. Jeg er den onde dronning, og jeg glæder mig til at skræmme alle væk fra slottet. Jeg er den sorte pige, og jeg glæder mig til at gemme på slottet. Jeg hedder Skelet, og jeg er et skelet. Jeg skal rende rundt og skræmme. Hej, jeg hedder Adam, og jeg er et spøgelse. Jeg glæder mig til at bo på spøgelsesslottet. Jeg hedder Oliver, og jeg vil gerne invitere museum på slottet. Jeg hedder Karina, og jeg skal holde øje med alle spøgelserne og vampyrerne på spøgelsesslottet. Jeg er professor Doofenshmirtz, og jeg glæder mig til at åbne mit laboratorium, som der lugter rådne æg. Jeg er edderkopdronning, og jeg glæder mig til at flytte ind på slottet. Jeg er den onde dronning. Jeg vil gerne lege med mine alle venner. Jeg er spøgelseshovedet. Jeg spørger ind på spøgelsesslottet. Jeg sørger for at æde jeres hoveder. Jeg er Malmøen, og jeg vil dræbe mennesker på spøgelsesslottet og hente ned til døde. Jeg er vampyrprinsen. Jeg vil bo på spøgelsesslottet med min egen etage med swimmingpool og sauna. Jeg er vampyren på spøgelsesslottet. Jeg vil spise folk. Jeg er den onde dronning, og jeg skal ud og skræmme på spøgelsesslottet, og jeg glæder at flytte ind. Jeg er flagermus, og jeg flyver rundt på slottet og hjælper vampyrdronningen.